Men hvad råd vil du give for folk, som du måske ikke, du siger selv, og jeg føler det også selv, at man ikke føler sig ligesom alle andre? Hvad råd vil du give til dem? At være sammen med nogle andre, som der heller ikke føler, at de er ligesom alle andre. Og anerkende, at man er forskellig, og begynde at dykke ind i, hvem fuck man faktisk er, og tage nogle af de der masker af, og bare go out there and be your fucking freaky self, altså. Der er helt sikkert nogle pirater derude, der bare vil være glade for at se dig være dig.